I denne her podcast vil vi gerne præsentere heterogenitetsbegrebet, gå lidt i dybden med den her variation mellem de studier, der indgår i metaanalysen. Der er den situation, at der jo selvfølgelig indlysende er en del forskel på de enkelte studier, fordi de kommer måske fra forskellige lande, fra forskellige steder, måske fra forskellige tidspunkter, måske det ene studie 20 år gammel, og det andet er fra sidste år osv. Så der er selvfølgelig en vis variation, og det er måske ikke så tosset, at der er en vis variation, for vi er faktisk interesseret i en vis variation i forhold til det, man kunne kalde den eksterne validitet. Vi er interesseret i at være sikre på at få et resultat, som faktisk er baseret på den her variation, der selvfølgelig også er der, hvor man skal bruge resultaterne. Men vi ønsker ikke, at den her variation skal være så stor, så troværdigheden for metaanalysen falder væk. Så vi skal have den her balance mellem en vis variation, men ikke for stor en variation. Og det er det her, vi er interesseret i, når vi laver en statistisk analyse af heterogeniteten i en metaanalyse. Der er tre udtryk for denne her heterogenitet. Nemlig, hvor stor er variationen mellem de enkelte studier, kunne man spørge. Vi har før talt om det her med, at hvad er variationen i et enkelt studie, within study variation, altså det vil sige mellem de personer, der er i studiet. Men her der er vi jo interesseret i at sige noget om, hvad er forholdet mellem de enkelte studier, altså between study variation. Og det er det her begreb tau. Tau square eller tau i anden. Men hvis man nu vil sige, at denne her fundne variation, er den tilfældig? Hvis vi nu har en simpel key i anden test, som fortæller os, at vi har en p-værdi, der ligger under 0,05 eller mindre, så kan vi sige, at denne her variation er ikke tilfældig. Så må der altså være en eller anden faktor, og det kan være, at der for eksempel er det forhold, at der er to eller tre studier, som faktisk har et helt andet resultat end resten af de studier, der indgår i metaanalysen. Så vi bruger key i anden testen til at sige, jamen den variation, der nu er, som vi har fundet, den størrelsen, som vi har fundet i tau square, er den tilfældig eller den ikke tilfældig? Og hvis den ikke er tilfældig, så må der være en underliggende faktor. Måske har vi inkluderet nogle studier, som faktisk ikke burde være med. Det sidste spørgsmål, man kunne stille, det var, jamen betyder variationen så noget for metaanalysens estimat, altså for det resultat, vi får ud, både estimatet og konfidensintervallet knyttet til estimatet? Og der har vi I-square, som er sådan et relativt nyt statistisk udtryk, som bygger på key i anden testen, eller key-square-testen, som jo siger noget om, hvorvidt den er tilfældig eller ej. Lad os prøve at gå igennem hver enkelt af de her lige til at kigge lidt nærmere på dem. Og her kunne vi tage et eksempel. Vi har her en meta-analyse udtrykt i et såkaldt force plot. Vi har styrketræning i forhold til kontrol, som I kan se, der står heroppe i titlen. Og det mål, eller det outcome, altså det effektmål, man bruger, det er, hvor man har med åbne øjne står på et ben. Og jo højere et tal, desto bedre balance har man ganske enkelt ved, at man jo kan stå flere sekunder på et ben. Og det vi har her, det er, at vi har så vores resultat, det har vi set på før, 3,8-8. Og så har vi vores heterogenitetsresultat, som I kan se i den orange firkant her. Vi har helt ude til venstre, der har vi tau square, og så kommer ki i anden, og så kommer til sidst i anden, eller i square. Lad os prøve at kigge på tau square, som I kan se, som vi har beskrevet deroppe markeret. Tau square siger noget om variationen mellem studierne, og det interessante ved tau square er, at den sådan set har den samme enhed som effektmålet. I det her eksempel, så er det jo sekunder, vi taler om. Man kan sige, at jo større tau square, jo større variation er der mellem studierne. Så hvis vi kigger på eksemplet, der får vi et estimat, der fortæller os, at vi har 3,88 i effekt. Altså det vil sige, at der er 3,88 sekunders bedre, længere ståperiode hos den gruppe, som har fået
styrketræning i forhold til den gruppe, der ikke har fået styrketræning. Tau i anden viser 12,32, og kvadratroden er så 3,5 af de 12,32. Det er næsten det samme som det estimat, vi har. Hvilket jo, man tænker, hvis det er så stort det her tal, så det næsten er det samme som estimatet, så kan vi nok ikke være helt sikre på det. Så hvis den usikkerhed, der er ved estimatet, næsten er det samme som selve estimatet, så vi har et problem med heterogenitet her, kunne man i hvert fald konkludere. Så hvordan er det her så opstået ved en tilfældighed, eller er der måske en underliggende forklaring på det? Ja, hvis vi kigger på ki anden, som er baseret på udregning af det her Q-tal, som er summen observationer minus i observationsgruppen minus eksperimentel gruppen, divideret med den her standard error, som vi har talt om før, så får vi faktisk to forskellige udtryk. Dels, hvis det her Q-værdi er større end antal frihedsgrader, og frihedsgraderne er meget enkelt antal studier minus 1, så kan vi sige, at der er heterogenitet. Og vi kan sige, at hvis nu ki i anden er signifikant, så er det ikke en tilfældighed, at vi har fået den her effekt. Der må altså være en anden faktor, der ligger til grund. Lad os prøve at se på det konkrete eksempel, som I har heroppe. Q er 8,87. Frihedsgraderne er 3. Der var 4 studier med, og derfor er frihedsgraderne 3, eller degree of freedom. Derfor er der et klart udtryk for, at her er der noget heterogenitet. Vi har så, at p-værdien, som I kan se, den er 0,03, og den klassiske grænse er jo 5%, altså 0,05. Så det vil sige, at sandsynligheden for, at det her vil være opstået ved en tilfældighed, er mindre end 5%. Det er altså ikke bare en tilfældighed, der må ligge en underliggende faktor. Der må være en systematisk påvirkning af det estimat eller det tal, som vi kigger på. Hvis vi så kigger på det sidste tal, som jo baserer sig på ki i anden testen, altså det vil sige på Q-værdien, så kan det tolkes som et udtryk for, hvor meget betyder det her, vi nu har fundet, den heterogenitet, hvor meget betyder den. Og hvis vi får et tal mellem 0 og 40%, så betyder heterogeniteten næppe noget, selvom der er en eller anden grad af heterogenitet. Hvis vi finder mellem 30 og 60, så er der sandsynligvis en moderat heterogenitet. Hvis den er mellem 50 og 90, så er der en afgørende heterogenitet. Og hvis den er over 75, så er det en betydelig heterogenitet. Og i det her eksempel, så fik vi 66,2%. Så det vil sige, både på tau-square, på ki-square og på i-square, så finder vi udtryk for, at der er altså en vis og en ganske betydelig heterogenitet, som vi på en eller anden måde er nødt til at forholde os til, når vi skal tolke resultatet af vores meta-analyse. Nogle gange vil det, eller i mange tilfælde, vil sådan nogle resultater, som det vi lige netop har set på nu, betyde, at man faktisk går hen og siger, at vi er nødt til at overveje, om vi kunne lave en eller anden form for subgruppeanalyse. Er der nogle bestemte typer af patienter, eller nogle bestemte typer af måder at måle effekten på, eller hvad det nu kan være, som kunne forklare den her heterogenitet, eller ikke en subgruppeanalyse, men en rent faktisk en sensitivitetsanalyse, kunne den sige noget om, altså er der noget, har vi gjort nogle fejl i vores selve det systematiske review, der ligger til grund for den her metaanalyse, som måske kunne forklare, hvorfor vi har den her heterogenitet.